Hej, hej. Så for satan. Jamen, det er dejligt at være her. Hej, det er godt. Jeg kan da starte med lige at undskylde på den måde, jeg ser ud på. Jamen, ved I godt, den her skjorte får mig til at ligne en tysk sexturist. Fandt mig ikke en rar vibe at rende rundt med, det er jeg godt klar over. Jeg ved ikke, hvordan jeg er blevet 30 år gammel har besluttet mig for. Det er sådan, du ser ud af fra nu, Henrik. Jamen for helvede, jeg ligner en, der er taget til Thailand for at finde en kone. Og så stadigvæk ikke kunne finde hende, altså... Jamen, hvad bilder jeg mig ind? Prøv at kigge på mig, ikke? Det er jo mig, man forestiller sig, når man hører om en dansker, der er blevet fængslet i Bangkok. Hvad fanden laver jeg? Jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver ved med at gå sådan her klædt, fordi de eneste mennesker, der giver mig komplimenter på den her tøjstil, det er andre mænd, der går sådan her klædt. Så kan jeg stå på en vilkårlig gågade, og så er der en mand, der kommer op og siger, fed skjorte, og så ligner vi bare to perverts på rov.